Tirsdag den 17. november 2009 var en festdag. Selve kommunalvalget blev valgets egentlige taber med en historisk lav valgdeltagelse. Torsdag var det igen hverdag, og arbejdet med at rydde op efter valget var i fuld gang. Køge Kommune kunne være blevet den første kommune i Danmark, hvor Dansk Folkeparti fik en borgmester. De borgerlige partier forsøgte at lokke Dansk Folkeparti med borgmesterkæden. Men Dansk Folkeparti takkede nej. Efter højspændte forhandlinger og i stedet for at løbe fra deres aftale med Socialdemokraterne, valgte de at pege på Marie Stærke. Men hvad siger borgerne i Køge til valgresultatet? Det var vel som forventet. Ikke som jeg havde håbet. Hvad skal det sige? Ja, jeg stemte anderledes end... Og jeg synes også, vi har fået en lidt mærkelig konstellation af Dansk Folkeparti og Socialdemokratiet. Jeg synes ikke rigtig, de hører sammen. Jamen, jeg er ikke rigtig fuldt så meget med, men jeg kan forstå, at Socialdemokraterne de fortsætter. Selv havde jeg stemt på SF, og de skulle så også have gjort det rimelig godt, så vidt jeg har forstået. Det var ikke lige det, jeg havde håbet på, kan jeg sige. Det er sådan det eneste, jeg vil sige. Vi er lidt bange for landsbyerne med det. Den borgmester, der skal fortsætte. Jeg er ikke stolt af, at de har slået sig sammen med Dansk Folkeparti, for at Marie hun kunne blive på borgmesterposten. Det var synd. Alt mens der arbejdes på, at julefreden kan sænke sig over Køge efter kommunalvalget, står det dog klart, at Socialdemokraterne og SF samlet set gik frem, men at deres flertal hviler på Dansk Folkepartis nåde. Hvad siger køgenserne til denne alliance? Ja, det synes jeg ikke om. Jeg mener, at det Socialdemokratiet har jo fået øretæver i valget, og de overlever sådan set kun på, at SF går så meget frem, som de gør. De får vel de stemmer, som de mister. Og så må de leve på Dansk Folkepartis nåde på hjertighed, og det tør jeg ikke helt tænke på, hvad det kan betyde for fremtiden. Ja, jeg må indrømme, Dansk Folkepartis holdninger, de står meget langt fra min egen, og normalt så stemmer også Socialdemokraterne, derfor har jeg ikke stemt på dem dengang, fordi de har indgået det valgforbund med DF, og det er jeg ikke særlig begejstret for. Ja, det undrer mig meget. På hvilken måde undrer det dig? Jamen, jeg synes alligevel, at de har sådan nogle forskellige politikker. Ja, det er jo to vidt forskellige partier, der ikke har noget til fælles. Og det har de jo ikke. Hvad er det for nogle problemer, du forudser, der kan opstå? Ja, det er meget forskellige problemer, fordi Socialdemokratiet står jo for noget helt andet end Dansk Folkeparti gør. Dansk Folkeparti, de har jo en helt anden retning, især inden for flygtninge og indvandrere. Og integration i det hele taget. Således var stemningen på gågaden i Køge. Det kan vel oversættes med skepsis. Flertal eller ej.